Underwater navigation. Godt. Setupet er sådan, at man dem der har lyst, tager et stykke knækbrød her, og så er der kartoffelskiver på, og så hiver man en surstrømning på, og så løg ovenpå, og så spiser man. Så har jeg 2 tonger bedre. Er der nogen, der har 112 spisvarer? Nå, den ligger dernede, fordi... Er det for dekomprimeret eller hvad? Ja, fordi det er jo gæret ned i dåsen, så det er, der er overtryk. Der er overtryk. Ja, hvad siger vi, så knækker vi sådan noget her i... Har du en helt i brød? Er det ikke sådan... Skal brødbrækker ikke gøre det? En lille fisk. Altså, skal vi lige have overstået den her ting med... Man skal kun have en lille sag, tror jeg. Det er det værste, ikke? Er det underwater? Ja. Jeg satser også på lige at skylle de der filéer og sådan noget. De der billeder, man har set af ubåde, der springer luften under vandet og imploderer og sådan noget. Det er faktisk det. Ja, de springer vel ikke i luften, når det er ude. Det bliver ikke sådan en procentsmålbombe. Alle står sådan. Kan man dufte det gode? Yes, det kan man godt. Ja, det lugter ikke. Den er forholdsvis, den er hård. Helt hårdt. Sorry YouTube, but this is not Smello Cam. Der er ingen, der ikke har vasket så længe her. Ass juice, nej. Fake bedtime snack. Der er jo heldigvis lidt sprit. Åben for fanden. Ja, der er nogen, der har slædet en prutte. Der kommer sådan lidt fedtperler på vandet nu. Lad os få åbnet spritten, så vi lige kan få en lille... En lille er væk. Jeg kan ikke se dåsen. Og nu kan jeg også fornemme odøren. Ja. Han er dejlig. Havlig. Og lidt specielt. Rune, du arbejder virkelig, det synes jeg godt. Det ser duft. Det er ikke en, man har lyst til at associere med mad. The Killer Bowl. Hvad sker der lige? Skal jeg se, hvad der er nu? Jeg kommer. Der er ikke sat nogen spids. Jamen, der må der være et eller andet. Nu er trykket jo sat. Har vi en så ny jo. De hele. Fuck, hvor det ser ulækkert. De er sgu ikke fileret ud. Det er sgu hele fisk. Så er det på den, dreje. Lad os få noget fisk. Okay, jeg tror altså ikke rigtigt, jeg skal have noget der. Jeg skal klart Det kan jeg lige så godt sige. Ja. Problemet Man er har jo, prøvet det. problemet er jo lidt det der med, at der er ben i. Ej. Men jeg kan flå nogle stykker af. Det er frisk. Ja, det skal jeg jo gøre også. Og hvor lang tid ligger der, siger du? Hvor lang tid har du haft den stående? En lille leje af kartofler. Ja. Ja, Nej, jeg så kartofler. kom det. Kartofler på. Og du laver de smukke filéer, det må jeg give dig. Ja, det er... Du er jo sushi-kok. Surstrømningen sushi. Sushi. Hold kæft, hvor det lugter dårligt. Er du sindssyg, mand? Så er der jo sært. appetitligt ud, men altså. Så er det måske. Det er bare så grotesk det. Tænk den her dag for opbrænde, hvor man skulle gøre det her. Ja, det ser ret ulækkert ud. Det er sjældent, mand. Det er sandt. Det er altid noget. Den spand der. Vi må da i stand til. Du må godt være i stand til. Kan du lave en lille en til mig? En lille... Ja, sådan en lille, så jeg lige kan få det. Ja, giv det. Bare lige lægge et par stykker kartofler på, og så lige... Ej, det ser bare så ulækkert. Den spand der, prøv lige at tjekke den, mand. Det ligner bare sådan en slagmark. Ej. Jeg er glad for dig. Martin, du har også indtaget solstrømning nu, eller hvad? Ja. Ah, okay, det var fint. Det var lige en mundfuld. You're in the club. Der er klart. Jeg tror bare, jeg skal simpelthen seriøst Det have noget rødvin. kunne smage meget værre. Jo, Jeg kan lige få sådan en super... Det smager satme ikke godt. Fise der. Var det min noget? Det er lige til dig, du. Så skal du lige have løgn på, tror jeg også. Lige drysser den her. Lidt drys.
Hold kæft, det smager. Det er så mærkeligt. Det er ikke meget besøgende. En ny oplevelse. Er du klar på sådan en hel en? Gimme more. Ej, puha. Kan du ikke halvere den? For i helvede var det ulækkert. Ivo lavede en lille en til mig. Og Kasper, ned med den. Hold da op. Hold da op. Det er bare hårdt. Hvad er smæk, mand? Jeg ved ikke, hvad det Nej. Ej, den er nærmest afbryst. Ej! Hold kæft, tænk, at jeg spiste det. Hold kæft, hvor det Skal I have en mere, eller hvad? Så skal der penge på bordet, inden jeg spiser en mere. lugter rigtig gammel havn. Det smager af gammel havn.